sikker på, at du også lige med, fordi han får det godt ud af at finde på at tage begge stykker. Han er et stykke, og så er det jo væk, og så kommer ud til næste gang. Men hen til nu og tage bare det, så er der noget mere. Det er ligesom det bøtte, der kommer tilbage og begynder at tage det frem i stedet for. Nu er det sådan, det er der kommer ens med det, så de leger lidt med det. Den er oppe i vognen. Kan du lige være med? Nu fandt jeg ud af, at jeg må se, hvad han laver ham. 100%.